CC shoppe igen for jeres skyld. Jeg har været rundt og kigge, kedet mig lidt her i dag, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg laver en CC shopping video igen. Og selvfølgelig så ligger alle linksene nede i beskrivelsesboksen, så I selv kan hente tingene, hvis I har lyst til det. Der er en masse forskellige, der er noget hår og noget tøj og noget, hvad hedder det, make-up og noget. Halløj, der er 10 forskellige ting, som jeg tænkte, jeg vil vise jer, og jeg synes, at ja, at vi skal gå dem igennem stille og roligt sammen. Undskyld min stemme, den er lidt, den er lidt underlig, fordi jeg har ikke rigtig snakket i dag, jeg har ikke rigtig kunne vågne i dag. Så jeg har siddet og bygget lidt og sådan. Så glæder jeg til, at der kommer nogle byggevideoer i løbet af ugen. Eller speedbuilds er det jo, kommer der i løbet af ugen. Så det kan I godt glæde jer til. I hvert fald så har vi den første ting her, som er en kjole. Det er Maxis Match igen. Så det er alt sammen noget, som ser ud, som om det skal være i spillet i forvejen. I hvert fald så har vi den her dejlige kjole. Jeg synes, den er rigtig fin. Desværre kan jeg ikke ligge linket til kjolen. Jeg kan lægge linket til, ja, selve siden her. Men den er super cute, synes jeg. Og selvfølgelig får vi at se det i spillet. Bagefter så har vi det her hår. Det her hår herhen. Jeg synes, det er rigtig flot. Det minder lidt om det, vi har i forvejen. Og så alligevel ikke, fordi der er sådan en høj knold og sådan. Du kan også få det, hvor det er nogle andre farver. Så det synes jeg er rigtig, rigtig, rigtig flot. Så udover det, så har vi det her hår også, som jeg også synes er vældig fint. Lidt normalt. Det er også i det normale EA-farver og så en recolor farve. Så det synes jeg også er rigtig, det er også rigtig cute. Så har vi de her hår. Jeg har ikke hentet dem alle sammen, jeg lige siger. Jeg har hentet den der, og så har jeg hentet den der, og den der, mener jeg, har en anden minus. Men i hvert fald, så er der en hel masse hår her. Så det er bare at gå amok. Og ja, den er også rigtig cute, synes jeg. Så har vi det her hår. Jeg har hentet nummer 2 her. Det synes jeg er rigtig flot. Selvfølgelig kan I også hente de andre, hvis I har lyst til det. Så er der et hårbånd, som jeg også har hentet dertil. Det kommer ved siden af, hvis man kan sige det. Så håret i sig selv er jo uden hårbånd. Og så kan man i hvert fald download headband accessories. Og så hvad for en version af håret, du godt kunne tænke dig. Så det er også super cute. Jeg synes også, det er rigtig fint. Ligner lidt Isabel et eller andet sted, men det er rigtig fint, det her også. Så har vi det her samme creator. Synes jeg også er rigtig sødt hår. Igen med et hårbånd, som man kan hente ved siden af. Hvis man har lyst til det, hvis man ikke har lyst til at have hårbåndet, så behøves man ikke at tage det med. Men jeg synes, håret her, det også var rigtig, rigtig sødt. Hvor mange ting har vi været igennem nu? 6. Der er vi nummer 7, og det er det her hår. Det synes jeg også er rigtig flot. Hun ser lidt forkølet ud af hende her, men jeg synes håret, det er rigtig, rigtig flot. Og så har vi det her, det er eyeliner. Som I kan se, den lille korte en, der kører der. Den synes jeg også er rigtig, rigtig pæn. Jeg synes, det ville være spændende at vise jer noget andet end bare hår den her gang. Så derfor har jeg fundet lidt forskellige ting i hvert fald. Så jeg glæder mig til at se, hvordan det her det også kommer til at se ud i, hvad det hedder, i spillet. Så det bliver interessant. Og så har vi den her top. Synes jeg er jo rigtig sød. Grunden til, at jeg har valgt at tage lidt tøj med den her gang, det er, fordi der er også rigtig meget Maxis Match tøj. Så derfor synes jeg, at det var en god idé også lige at vise jer lidt af det. Så derfor har jeg taget den her lange trøje, crop top med lange, eller ja, lange ærmet. Det var det, jeg ledte efter.
Så ja, det synes jeg også er rigtig cute. Og så har vi de her shorts. Denim shorts. De high-waisted. Den tænker jeg faktisk ville være rigtig sød sammen med den her langærmede top. Så også lidt mere at skabe en stil et eller andet sted, synes jeg. Så det er det, jeg sådan lige har fundet. Som sagt, alle linksene ligger nede i beskrivelsesboksen, så er det bare med at trykke på de links, hvis I har lyst til at hente noget af det her. Jeg kan lige sige, alt det Maxis Match, jeg finder, det finder jeg inde på Tumblr, hvor, eller Google, hvor jeg skriver The Sims 4 Maxis Match. Så det kan I også bare gøre, hvis I har lyst til at gå rundt og kigge rundt, hvad der er. Der er sindssygt mange ting, og det er mega svært at vælge. Så skriv også nede i beskrivelsesboksen, hvis det er sådan, I har lyst til at se mere af det her CC Shopping, hvor jeg finder ting, og selvfølgelig hjælper jer til jer, der godt kan lide det her Maxis Match, med eventuelt at finde nogle gode ting. Og så viser jeg selvfølgelig, hvordan det ser ud i spillet, og ikke fordi jeg vil ikke have tøj og sådan noget i mit spil, jeg viser jer bare, hvordan det ser ud, og så fjerner jeg det fra mit eget spil igen. Men håret kunne jeg godt finde på at gå mere ind i. Jeg synes, der er rigtig meget pænt hår. Så jeg er tilbage igen om lidt, hvor vi er inde i spillet og ligesom ser på tingene. Indtil da, hæng godt fast. Så er jeg tilbage igen, og jeg har en fin lille simmer her, som bliver vores model denne gang. Hun skal have prøvet de nye ting, så jeg tænker, at vi starter med håret. Og der skal vi jo selvfølgelig lige ind og have brugerdefineret indhold til. Som I kan se, så har jeg også nogle ting, som jeg ikke lige har vist jer linket til. Men sådan er det. Sådan er det. Hvis vi starter fra et ende, så har vi det her med hårbåndet. Åh, det ser rigtig, rigtig fint ud. Hårbåndet skifter ikke farve, vil jeg sige. Og det er simpelthen fordi, at du kan gå ind og nu skal jeg lige se, det var her før. Der. Du kan gå herind, og så kan du simpelthen skifte farve på hårbåndet, hvad farve du godt vil have. Jeg synes, det er rigtig cute. Rigtig pænt hår, det er rigtig fint, hvis man godt vil have en simmer, der er lidt hippie-agtig, vil jeg næsten sige. Så synes jeg, det er rigtig sødt. Det er bare cute. Yes. Videre, så har vi den her. Oh, den er bare for mig helt vilde farver her. Den er bare rigtig sød, også recolor. Se lige. Men selvfølgelig er der også de almindelige EA farver. Synes er rigtig sød. Og som hvis vi lige drejer rundt en gang. Skal vi se, er det fine blonde hår også. Ja, ja. Synes den er rigtig sød. Hun ser også bare rigtig nuttet ud med den på, synes jeg. Og så har vi den her, som jeg også synes er rigtig fin. Den har den sådan helt platin hvide farve også. Og så har den de normale IA farver. Også rigtig sød. Ej, jeg kan rigtig godt lide den her, at den er trukket op her, og så laver man en lille knold, og så er der bare resten, der hænger. Det synes jeg ser rigtig flot ud. Rigtig yndigt. Og så har vi det her. Den jeg godt kunne lide. Det minder rigtig meget om det nye hår, vi har fået. Men alligevel ikke, fordi den har den lidt anderledes knold, så det synes jeg er rigtig fint. Alle de fine farver. De skinner helt. Så sød den ser ud. Så har vi den her, som jeg synes også var rigtig fin. Meget simpel. Der er ikke det vilde i den her. Jeg synes bare, den var rigtig sød. Fordi den også er lidt kort. Fungerer selvfølgelig i alle farver. Så yay. Den er rigtig sød. Så har vi den her, som jeg også synes er virkelig pæn. Du har selvfølgelig her med EA's farver.
og hårbånd. Men hvis du nu føler for det, så kan du faktisk gå ind og ændre det. Yes, honey! Du kan gå ind og ændre det, så du kan få en helt normal hårbånd, men du kan også få med de forskellige mønstre, så du ligesom selv kan bestemme, at når hun tænker, hun skal være sådan her, jamen, så gør du bare det. Det synes jeg er super smart gjort. Altså virkelig, det kunne EA også godt lidt et eller andet sted have gjort med tingene, så man ligesom selv kunne bestemme, om du ville have bare en helt almindelig hvid, eller om du ville gå lidt crazy og have noget forskellige farver. Det synes jeg er sådan lidt, det kunne de godt have gjort. Og sidst men ikke mindst, så har vi den her. Den synes jeg også er rigtig sød igen med en lille knold herom bagpå. Den er også bare rigtig fin. Altså, tænk at man kan se så fin ud. Og igen, platinhvid har vi også. Almindelig grå. Den er også rigtig cute. Yeah. Hvis vi lige beholder hende. Den lige giver hende øjenbryn samme farve, som vi har blå øjenbryn. Det kunne se så dumt ud. Hvis vi så går ind, så har vi vores lille makeup her. Ikke fordi, altså den er ikke så synlig igen, men som I kan se, så får hun nogle vinger ud. Og der er lidt forskellige vinger. Du kan også få en dobbelt vinge. Du kan få en lidt højere vinge, og så kan du få sådan lidt normal vinge. Så den synes jeg også er rigtig, rigtig, rigtig flot. Jeg kan rigtig godt lide den der, faktisk. Yeah! Skal vi lige give noget læbestift på? Farve. Ja, okay. Overdrivelse frem og forståelsen, ikke? Sådan der. Jeg synes, hun er rigtig yndig. Lad os lige se det med noget øjenskygge til. Fungerer fint. Går ikke ind og provokerer i øjenskyggen. Så det er rigtig sødt. Hun ser lidt nuttet ud. Hun er lidt nuttet. Måske ikke helt sådan ferskenkendsagtig. Men hun er da lidt sød. Et eller andet sted. Hvis vi så går videre over til noget tøj. Fordi det havde vi jo også. Yes, vi havde den her. Halløjsa. Halløjsa. Hun kan godt lige ændre lidt på hendes figur, var. Men halløje. Vi har i sindssyge stærke farver. Jeg kan godt lide den. Ferskenfarve, den er sød. Den lyserøde er sød. Den gule er faktisk også meget pæn. Det er rigtig nuttet. Den grå er også rigtig fin, synes jeg, så man har sådan lidt... Ja, og hvid. Lad os give den fersken farve på. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Den er rigtig sød. Altså, min telefon ringer. Det skal ikke lige tage... Jeg har sat den på Los Vibratos. Så hvis I kan høre noget, så er det bare den. Sådan der. Den er rigtig sød. Det passer rigtig godt ind, synes jeg. Så har vi underdele også. Jo. Og der har vi de her denim shorts. Girl, looking fine. De er pæne. Look at that booty. Booty, booty, booty. Hun er rigtig... Prøv lige at se, hvor fin hun er. Altså, man bliver helt overrasket nogle gange over, hvor godt alt det her det ser. Det kan se ud i hvert fald. Den sorte, den ved jeg ikke helt, om jeg vil, men jeg kan rigtig godt lide den lyse her. Den synes jeg passer rigtig godt. De er rigtig fine, de går helt herop. Det kan jeg rigtig godt lide. Rigtig, rigtig, rigtig pænt. Jeg vil med det. Hvis vi så sidst, men ikke mindst, og ikke stil, skal vi have fat i kjolen. Halløj. Den er altså rigtig sød, synes jeg. Den kommer også i de forskellige farver. I ved, vi har den i lang. Og jeg synes, det er rigtig fint, at den er blevet lavet til kort. Den er sød, den der. She's a beauty. Beauty queen. Beauty queen. Lad os lige... hvis jeg lige viser jer den i lang. Hvis jeg lige kan finde den hurtigt. Hvor er den?
nu bliver jeg forvirret. Bum, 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 bum. Her. Halløj. Det er den samme kjole. Bare lang. Så I kan godt se, hvad jeg mener. Med at Maxis match, det ser ud som om, at det er noget, der faktisk kan være i spil i forvejen. Så det er det, jeg har fundet den her gang. Det er de 10 ting, jeg har fundet. Jeg håber ikke, jeg har overset noget. Det tror jeg ikke, jeg har. I hvert fald så skriv det. Skriv, hvad I kunne lide, eller om I kunne lide den her video. Jeg ved godt, det er lidt anderledes i forhold til, hvad vi plejer. Jeg rigtig godt lide den her kjole. Jeg synes, det er rigtig flot. I hvert fald så håber jeg, I har nyt at se med, og jeg håber bare, at I har en rigtig god morgen, middag eller aften. Og så ses vi ellers bare i en anden video. Indtil da. Hej hej.